Hej guys, Frikbolle her. Undskyld håret. Jeg holder weekend, jeg gider ikke gøre en skid ved det. Guys, der er nogen, som har spurgt, om jeg ikke gider at lave en testtest på den normale smag med cola. Og selvfølgelig gør jeg det. Jeg sad bare lige og undrer mig her. Der er der et Facebook-logo og et Instagram og et TikTok-logo. Så jeg tænker, at man kan gå ind og følge dem. Dem, der hedder Smag. Den er uden sukker. Nej, hold kæft. Den er regular. Den er med sukker. Det er det, jeg vil sige. Den sidste, jeg smagte af dem, det var uden sukker. Den var rigtig god. Den gav jeg 7 ud af 10. Nu vil jeg prøve denne her, som er en helt normal. Smag Energy kan man gå ind og følge. Nå, lad os bare prøve. Og se om det kan noget. Det kan det jo nok godt, men... Okay, den dufter også mega af cola. Hit it. Altså, den er ikke dårligere end den uden. Ej, undskyld, det bøvser. Det er det der kulsyre. Puha. Altså, jeg må lige indrømme, jeg kan sgu ikke smage, der er noget energi i denne her. Energidriks ting noget. Jeg vil også give denne her smag en 7 ud af en 10'er. Den er ikke dårligere end den uden. Men den er heller ikke bedre. Altså, du ved. Jeg kan lide dem begge to. Og så må det jo være op til jer enkelte, om I kan lide den eller ej. Men smag, den er på tilbud i min lokale brugs. Jeg ved ikke, hvor I kan købe dem. Men jeg tænker Føtex, Bilka, I ved, de store fødevarekæder, butikker. Men denne her, den er med smag. Prøv den ud og tjek det ud. Og så må I bare have en mega fantastisk... Ej, undskyld, jeg så bare lige... Der er sådan et fjæs der. Ja, før der. Undskyld. Ej, det kulsyre der. Guys, have en mega fantastisk weekend. I dag er det lørdag. Så en mega fantastisk lørdag og søndag. Kæmpe krammer, kærlighed og møder her for Frikbolle mad. Og husk, pas på dig selv og de nærmeste, for i morgen kan det være for sent. Vi ses!